Velkommen igen til lækker, sjov træning. Jeg hedder Rie Skårhøj og skal guide jer igennem 30-40 minutter med masser af fede øvelser for ben og baller. Jeg håber, at du har en eller anden form for vægt, fordi det gør altså det her lidt mere effektivt. Godt nok har du noget kropsvægt på dig, ligegyldigt om du er stor eller lille, så når du squatter for eksempel, ja, så får du fat i dine ben og dine baller. Men hvis du har lige 5 kilo, 3 kilo, et eller andet ekstra med, find det. Jeg har en vægtstang, der ligger lige her ved siden af, som jeg tager frem lige om lidt. Men nu skal vi i gang, og vi bruger 4 minutter på at varme op, for det er nu engang vigtigt, så kom op på tæerne. Og jeg har musikken på. Det betyder også, at jeg håber, du arbejder ekstra hårdt og giver dig ekstra meget i dag. Jeg vil switche mellem at lave styrkeøvelser, hvor du bare knokler fuld på, og så noget pulsøvelse, som lige giver sved på panden og pulsen i vejret. Så vi styrer på det. Okay, vi laver nogle sprællemænd. Så op og hoppe, bevæg armene, og sving her. Hvis underboen brokker sig over dine mange hop, find en yogamåtte eller et eller andet at hoppe på. Det tager lige lidt af de der dunk der, plus at det kan være lidt blidere for knæ og sådan noget. Godt. Store bevægelser. Tak. 3, 2, skiene frem og tilbage. Så hvis du slet ikke kan hoppe, så er det godt, at du vælger en af de andre styrketræningsvideoer, hvor der ikke er helt så mange hop med. Ellers håber jeg, at du er klar. Som altid, skriv på chatten, hvis der skulle være et eller andet, hvor du tænker, det ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre ved, eller jeg har en skade der og der, hvordan kan jeg træne bedre? Jeg har også en masse videoer liggende, for eksempel hvis du har dårlig knæ og ankel og sådan noget, så find den video. 3, 2 og 1, twistet. Så opvarmning sætter jeg sammen sådan, at vi får bevæget os på forskellige faconer i kroppen. Bruger skuldrene, ben og knæ på forskellige måder. Så der er mening med galskaben. Yes. 4, 3, 2 og 1. Så laver vi walk back lunges. Skub dit højre ben tilbage, hofterne lukket, sænk ned. Op ved siden af andet ben. Så sådan går vi lidt frem og tilbage. Kommer godt ned i dybden. For at varme op. Løfter brystkassen. Så vi ikke hænger forover sådan der. Not the point. Lange skridt. Sådan. Ja, er I klar? Derude. Ellers bliver du klar. Det her. Det er nemlig en god måde at træne på. Kort og intenst, og så ved man, at man har gjort dagens gode gerning. Sidste. Du ryster lidt, og så skal vi ind og spurte hurtige bevægelser. Banker frem med armene, så du ikke bare står sådan her. Kom, frem og slå, og giv den masser af gas. Kom så. Bang, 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 bang. Frem med armene, spurt. Kan du huske 100 meter løb i folkeskolen? 4, 3, 2 og 1. Stop op. Vi skal squatte. Få lidt afstand mellem fødderne. Bækkenbunden ind. Spænd i maven. Sid ned. Og løft op. Stille og roligt. Så du læner overkroppen lidt frem. Hvis du er helt ny i det her, så kig lige en gang. Ikke så langt frem, så du laver hoveddyk. Og det er heller ikke vigtigt, at vi sidder lige op. Sådan her, så laver vi anderumpen. Så læn dig lidt frem. Med maven suget ind. Knæ og tær. Samme vej. Så vi ikke har knæen, der falder ind der. En ærgerlig måde at træne sine muskler på. Plus med vægt ligger det en belastning, du ikke vil have på din knæ. Sidste, og du kan lige tage håndlederne med. Håndlederne. Godt. Som ofte for vane, så tager vi en walk-out plank, som også er en del af opvarmning. Så fra hoften, bing, bøj ned, sæt hænderne ned på gulvet, bøj lidt knæene, hvis der er langt ned. Vandre hænderne frem. Stop under skuldrene. Hvis man kan se noget, så er der en der. Og gå tilbage igen. Lige ind til væggen. Ind og spænd i maven. Lige find din planke.
Og det kan være en god idé, når man nu går frem, at man stopper op her, kigger ind under maven. Er hoften lidt dybere nede end skuldrene? Hvis den sidder heroppe, så får man til at ikke spænde i maven. Sidder man hernede, kan man godt få ondt i lænden, når du spænder heller ikke i maven. Så få lige mavemusklerne med to gange til. Og der må godt være en lille smule tempo på. Sidste lille ting at tænke på med planker, det er den der med, om du kommer til at overstrække albuerne. Så kig lige på den, bøj dem lidt. Aktiverer armmusklerne. There we go. Så er vi klar til squat. Find dit vægt. Jeg har rigtig tung vægt med i dag, hvis jeg skal være ærlig. Men det er også fordi, jeg virkelig trænger til at squatte. Jeg har haft lidt ondt i min fod af en eller anden årsag, så jeg har ikke squattet så længe, så nu skal den have en over nakken. Så hvad har jeg her? 10 kilo på hver side. Det er for mig tungt. Især når man træner en del. Okay, du tager hvad du har. Har du bare håndvægte, så hold dem her foran dig, så ved siden, whatever. Sid ned og løft. Når du sidder ned, gør jeg ligesom du gjorde i opvarmningen. Og udover det, så skal du smile. Kom så. Og du skal trække vejret. Meget. Brug dine benmuskler. Så deltid til at løfte op, også til at holde igen på vejen ned. Kom så. Knæer tager samme vej, bagdelen ned til knæhase dybde. Spænd i bækkenbunden, synk langsomt ned. Og løft. Kom så. Vi tager 8. Og følg mit tempo. 7. Vi skal nok få pulsen op. Gå ind i lænden, så spænder du lidt ekstra i maven. 6. 5. 4. Jeg håber ballerne, bækkenbundene med knip sammen, særligt på vejen op. På vejen ned må du gerne lige se, om du kan knibe sammen for den ene. Kom så. 2 igen. 2 igen. Helt ned. Bagdel på knæhase dybde. Og så bare den sidste. Det kan jeg godt. Jeg ved det. Sådan. Læg vægten til side. Hvis du har tung vægt, bøj i knæene. Så kommer vores lille pulsøvelse. Der skal vi ned af hænderne på gulvet eller måtten, eller hvad det nu er. Mountain climber. Knæene ind under maven. Læg mærke til, at jeg ikke har timer på. Så du kører bare. Igen, ingen bagdel herop. Hvis det her det er det bedste, så er selvfølgelig det, du gør. Ellers så høje knæ. Alternativet. Kig i gulvet. Og kør. Træk vejret. Og find en rytme, du kan holde. Nogle sekunder nu. Og jeg knokler. Samme her. Kom så. 10 sekunder. Og en. Godt klaret. Du får lige vejret. Vi gentager squatten. Jeg tager lidt bredere bredde på, fordi jeg har det sådan variationer godt. Yes. Are we ready? Sit down. Ned. Og løft. Når vi står i den brede her, så er det ekstra vigtigt, at du holder øje med knæ og tæer, at de kører samme vej. Et tempo, som service. Slåvål. Et tempo, som gør det godt for dig. Kom så. Jeg vil gerne have, at du har ømme ben og baller i morgen. Kom så. Skulle du tilfældigvis lige have en vægtstang, ligesom jeg har her, så sørg for, at den ligger ikke på nakken, men tjek, hvor min ligger på toppen af skuldrene.
Go. Kom så. Og så sætter vi lige tempoet en lille smule op med de her squats. Vi tager nemlig 10 nu. 10. 9. Skubber igennem halen primært. Kom. 8. 7. Kom så. Spænd i maven. Gå dybt. 6. Vi fortsætter. 5. 4. Vi skal lige have 3 til. 2. 3. Dog. Og 2. Og 1. Lige præcis. Ned med vægten. Husk. Bøj knæene. Hvis det er mountain climber. Eller tager du nogle høje knæ. Kigger på min ur. Okay. Cirka ish. 30 sekunder. Få nu de knæ op på hoftehøjde. Fokus. Kan du se mit falkeblik? Lige ind. Kom så. Løft. Yes. Go. 10 sekunder endnu. Armen arbejder med. En. Pause. Få vejret. En lille tør vand. Og så skal vi bruge en måtte. Vi skal lave hofteløft. Har du ikke noget vægt, så jeg anbefale, hvis du gerne vil træne hårdt, at du har det ene ben i vejret, når du sænker hoften op og ned. Ellers, tag din vægt med herhen. Har du håndvægte, kan du placere en eller to på hoften. Fuldstændig op til dig. Igen, ballerne i fokus, plus nedre ryg. Juhu! Lækkert. Hælen er nogenlunde tæt på bagdelen, men ikke inde ved bagdelen. Der skal være sådan et knæ. Ankler over hinanden, når du løfter. Så op. Og det, jeg kan ikke tage så mange af dem her. Vi tager, skal vi tage 12, så kan du tage 6 på hver side med benene, okay? Go. Ned. Og løft. Spænd sammen for neden. Skub igennem hælene. Så hvis du kan mærke, at du skubber igennem din forfod, så er du måske fødderne for langt væk fra bagdelen. Kom op på toppen. Og ikke helt ned og slappe af, selvfølgelig. 8. 7. Luk øjnene. 1. Your fight. Kom. 6. Og løft igennem. 5. Slap af i nakken. 4. 3. 2. Sidste. Yes. Du fluffer lige vægten stille og roligt til side, uden at såre dig selv på nogen som helst måde. Vender rundt. Sætter albuerne ned i måtten. Og så skal vi have en sjov pulsøvelse. Kom op på hænderne. Hop fødderne frem. Hop fødderne tilbage. Ned på albuerne. Hop på hænderne. Go. Er din måtte i vejen, så flyt den. Det hedder en frogger, når du hopper fødderne hen. Prøv en gang at se bagdelen ned. Tæerne peger lidt ud af. Land sikkert på fødderne. Og hurtigt. Tak. Se om du kan skifte højre og venstre arm. Så du ikke hele tiden løfter op og sænker ned på den samme side. Vi gør det sammen. Du har de sidste 2 gentagelser.
Kom ned og ligge. Pause, dem tager vi senere. Man kan sove, når man bliver gammel, som man siger. Det er ikke helt det, vi gør her. Pauser er godt. Så jeg er som friend fortæller for pauser. Men ikke for mange. Og ikke når vi træner. Hofteløft. Igennem vores styrkeøvelse. Always. To gange. Løft. Vægtstang, håndvægte. Ingenting med et ben i vejret. 6, nej, 8 gens. 12 gentil. Sænk. Og løft. Træk vejret. Og der skal løftes højt. Og jeg ved ikke, hvorfor min musik svigter mig nu. Det kommer om lidt. I kan høre den søde musik af mit åndedrag. Kom. Vi har lidt endnu. Er du oppe på toppen? Husk, 6 gentagelser på det ene ben. Og så på den anden også. Jeg skal mene, vi har 4. 3. 2. Sæt ben i ballerne, knip dem sammen. 1. Sænk ned. Flyt vægten. Og bliv nede på gulvet. Vend du rundt. Vi gør ikke helt det samme som før, men næsten. Ned på albuerne. Yes, mærkelig hoften. Hænger den derop. Yogaen, den kommer om lidt. Ikke nu. Ned på linje med hoften. Op på hænderne. Så trækker du knæet frem til modsatte albu, så den rimelig hurtigt. Og ned op igen. Værsgo. Når du er oppe i din planke, ingen overstrækte albuer. Og hænderne placeret under skuldrene. Skuldrene væk fra ørerne. Ellers så gør det ondt, hvis vi har dem hængende deroppe. Eget tempo. Du kan lave noget af det her nede på din knæ også. Husk at skifte arm. Lad det nu. Ti sekunder nu. Kom så. Kæmpe. Jeg kæmper. To. Og en. Det var anden runde. Anden runde af vores fantastiske træning. Salt i vand. Bare en lille smule. Så er det lunchtid. Og der vælger jeg så at lægge vægten. Men ellers vil jeg normalt sørge for at bruge en vægtstang. Men jeg ved, at der er rigtig mange, der ikke har en vægtstang. Så derfor vælger jeg at gøre det her uden og finde en øvelse, der er rimelig god og effektiv, når man ikke har vægt. Tag højre ben. Selvfølgelig kan du tage din håndvægte med her. Højre ben. Venstre ben ud til siden. Squat ned. Hælen er løftet, folkens. Bagudad. Nu sagde jeg jo lunge. Og det er også det, vi skal mest. Bøjer hele tiden højre ben. Knæ tager hele tiden samme vej. Så kig, jeg kommer aldrig herop og strækker. Med mindre, at det der gør, at du kan gentage, eller du kan følge med. Masser af belastning. Right here and right behind you. Og masser af balance. Kom så. Vi har ikke skiftet side nu. Fire. Hvorfor sagde jeg fire? Kom så. Tre. Jeg sveder på gulvet. Hvad med dig? To. Hvor det brænder. Sidste. Hvis ikke fordi jeg stod her og underviste jer, så havde jeg ikke taget den sidste.
Og hvis du tænker, hvad snakker hun op? Det var ikke svært. Du er ikke gået dybt nok ned i benet. Ligegyldigt hvor stærk du er, så kan det her få dig til at pive. Okay, venstre. Husk, udgangspositionen er at vende siden til. Det er hele tiden benet bøjet. Når du squatter ned, og når du lunger tilbage. Selvfølgelig kommer du dybere. Så værsgo, du er i gang. Dit venstre ben, vi har skiftet, hvis du skulle være i tvivl. Jeg er trods alt nået nok til lige at skifte. Dybden. Helt med. Nu har jeg snakket en hel del om, at du ikke kommer helt op at stå. Men det betyder ikke, at vi også skal have dybden med. Helt ned at sidde. Er det ikke skønt med den her herlige variation af fede hårde øvelser? Er I klar? 4. Dybt. Helt ned med bagerste knæ. 3. Ikke særlig meget vægt på din forfod på højre ben nu her. 2. Sidste. Fyld. Jeg brokker, men det gør virkelig ondt. Og en god undskyldning for at tage en god pause. Ved du hvad det er? Det er lige at tage lidt vand. Og så skal vi have en fantastisk pulsøvelse. Jeg har jo lovet, at træningen skal være lidt sjov, ikke? Så må vi sige, at jeg synes, det er sjov. Vi skal op og prøve at stå på hænder. Ja, det kan godt være, du finder dig en væg. Tanken er sådan set ikke, du skal bare stå. Hvis du kan stå på hænder, så kan du lave høje knæ i stedet for. Det kan du også, hvis du har dårlig håndled. Ellers prøv her. Så det her, det er det, du gør. Lad os gå. Og hvis det er sådan, jeg har mit ene ben, det er helt klart mit springben. Det prøver jeg lige at skifte rundt. Jeg hopper du med. Og hvis man er sådan lidt yoga-agtig, så skal man ikke lave den her. Med at smække hænderne ned. Sådan. Bam. Så starter du med hænderne på gulvet og hopper op og ser, hvad du kan finde af balance. Husk at skifte benene. Kom så. Det er en okay pulsøvelse, ikke? To forsøg nu. Hvad skal man ikke gøre, når man skal være kreativ, ikke? Ja. Mens du får vejret, så laver vi endnu en gang styrke, ben og baller. Men ikke helt den samme som før, fordi det dur bare ikke. Så find en væg. Sæt en finger på. I hvert fald til at starte med. Kan I se mig? Lad højre ben blive stående. Sving venstre ben ud. Bøj lidt ned i begge ben og køb til siden. Se, hvis du har balancen, så nogenlunde, så prøver du at gøre det uden at holde på noget. Jo mere du bøjer i dit balanceben, kalder det, vil sige der, hvor du står. I mit tilfælde, mit venstre. Jeres højre svinger ud til siden. Og jeg spejler jo jer, så vi følger stadig retningen, så pædagogisk er jeg. Jeg ved ikke, hvad I ved, hvad det betyder, men man skal bytte alting rundt i din hoved. Det vil sige, når jeg er på andre folks hold, så kan jeg overhovedet ikke finde ud af, hvad der er højre og venstre, fordi min højre side, den sidder altid på min venstre. Kom. 6. 5. Løft højt op. 4. 3. 2. 1. Shake it out, shake it out. Okay. Modsat, finger på væggen, eller ikke noget. Husk, ikke noget er egentlig at foretrække. Kom. Og hvis du skal holde balancen, så lad være med at kigge på mit forsøg på at holde balancen. Kig på gulvet en meter, to meter foran dig. Nedstiger det, og koncentrer dig om at løfte.
Lad være med at krumme tæerne ind i skoen. Aktiver tæerne. Det er noget andet end at lave kloen derinde. Come on. Gør selvfølgelig ikke noget, du sætter foden ned undervejs også, men prøv at holde balancen. 8. 7. 6. 5. Flexer foden. Løft. Højere nu. Kom så. Du kan. 3. 2. 1. Okay. Pulsen op igen. Og jeg tænker, at vi skal ned på gulvet. Beklager, for hvis du har lidt med håndledene, at jeg vælger så meget hernede, men det er nu engang en fed måde at få pulsen lidt op på. Du skal have fødderne gerne samlet for at stabilisere hælene. Skifter vi så over til din højre hånd og din venstre hånd. Go! Bouncer lidt med albuerne, det vil sige armene er bøjet. Ikke trække hagen ind mod brystkassen. Come on! Go! Lige om lidt. Slutter af med ryg og mave. Fem. Tre. En. Stop. Hvad siger du? Du siger... Tag en tår vand. Husk det, det er en acceptabel pause. Vi skal have måtten frem. Vi skal arbejde med maven og ryggen. Om et øjeblik piller jeg lidt vægt af min vægtstang, men først om lidt. Ingen planke lige nu. Yay! Men vi skal svømme. Vi skal ud og svømme. Og det er lidt mærkelig svømning, men det går nok. Stak hænderne oven på hinanden, panden oven på hænderne. Løft op. Armene frem. Ben armen ud til siden. Hovedet ned, armene frem. Ben ud, samler. Så ligger du og arbejder. Ikke få ondt i nakken. Kig op hele tiden. Og skidt med, om du kun løfter den ene del. Overkroppen eller benene. Kom så! Tre nu. To. En. Så skal det gøres. Kom lige op på alle fire. Og skru ryggen op. Og så kommer jeg i tanke om en enkelt balleøvelse, vi ikke har taget. Og jeg har ikke taget på kanalen længe, så den tager vi lige. Du står på alle fire nemlig. Bøjer knæet på. Lige kig, hvordan dine ben er bøjet nu. Så skal det forblive bøjet, når du løfter dit højre ben i vejret. Og så lader det stå her. Ikke svare i ryggen, men maven ind. Ret ryg. Sænk op. Sænk op. Løft benet. Benet skal ikke helt ned under maven. Det betyder nemlig, at din balle hele tiden er med. Flex foden. Send skulderbladene fra hinanden. Maven ind. Og så står du og vipper op på toppen. Sørg for at knæ og hofte på dit højre ben. Så på dit venstre ben, højre ben er været an nogenlunde over hinanden. Kom. Spark op. Nu kan jeg mærke det. 6, 5, 4, 3, smil, 2, 1.
godt nok tror jeg ikke på, at vi er et dyr. Men vi kan godt lige lege en hund her lov med halen. Løber mascaraen også for jer her. Modsatte side. Bøj knæet. Flex foden, uden du spænder vanvittigt i foden. Ind med navlen. Løft. Og det er jo altid værre på den her anden side. I'm sorry. Husk, hvis du tager benene helt ind under maven, som jeg gør nu, det er slet ikke det samme. Faktisk samme ud af det. Lige op, og man kan altså lige kigge om og bemærke, om det ser nogenlunde ud, som mit gør. Og man har det altså med at sveje ryggen efterhånden. Så prøv lige at fokusere på igen, suge navlen ind. Ikke at lade det her være en rygøvelse, men en balløvelse. Go. 8. 7. 6. 5. 4. 3. Ind med navlen. 2. 1. Oh, lovely. Lovely. Og så, hej hej. Vandrer jeg lige ud og finder en vægt fra min vægtstang her. Sorry. Ups. Godt. Vægt med. Ned på ryggen. Tag fat på din vægt, eller bare hænderne i vejret, benene i vejret, sådan for mig en gammel klassiker. Heroppe og løft. Sænk et ben ned, og hænderne om bag hovedet, og hjem igen. Go. Ind med navlen, og hold så lænden i måtten. Ja, benet svæver hen over gulvet. Og hvis du vil have lidt mere, starter du selvfølgelig skråt, så benene hænger skråt, så mine gør nogenlunde nu. Hold nu op, det er noget hårdt. Bam, bam, bam. 4. Kom så ind med navlen. 3. 2. 1. Behold vægten. Ellers sving bare armene fra side til side. Op ad sædefødderne lige frem. Jeg har bøjet min knæ. I hope you can see. Læn dig. Læs bagud. Sving vægten fra side til side. Det er ulempen ved at have sort bukser på. På en sort måtte, var. Man kan se noget. Det havde jeg ikke overvejet. Kom. Russian twist. Har du ondt i ryggen? Næg dig ned og lav din cykeltur i stedet for. Håber du suger navlen ind. Og virkelig giver den gas her. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Og 1. Sidste øvelse. Der er fokus på ben og baller. Benene i vejret. Og så skal du op og røre en lille rød plet. Lad os sige det op på toppen. Så bang. Op. Løft hænderne, ligger ud på gulvet. Løft bagdelen. I sådan et hop. Det er ikke en reverse crunch, bare lige for at sige det. Men det er selvfølgelig et alternativ, du kan bruge. Løft du. Nice and tall. Bum. Vi tager 7. 6. Kom så højere på bagdelen. 5. 4. 3. Samle fødderne. 2. 1. Og så splatter du ud. Luk øjnene og lige lægger et øjeblik. Få pulsen ned. Og jeg skal til at slukke videoen om et ganske, ganske øjeblik. Hvis du ikke vil have det sådan, at du ikke kan gå i morgen, fordi du ikke har trænet længe, eller ikke har lavet ben og baller, så vil jeg anbefale, at du ligger ned og lige laver det her omvendte duestræk. Altså tage højre ben op,
højre ankel på venstre knæ, og så trækker du ind her. Gør du følge begge sider. Det hjælper lige en chat. Måske endda laver en forbøjning. Tusind tak for nu. Kan have en rigtig, rigtig skøn uge, eller hvor I nu er kommet til, og så håber jeg, at vi ses næste mandag. Husk, live træning, så godt og vel i hvert fald live træning, hver mandag kl. 9.15. Så kommer der formentlig noget ud, kommer altid noget ud onsdag, fredag, og formentlig noget lørdag, og så kan det godt være, at jeg skifter lidt rundt i det. Tusind tak for likes og subscriptions, og del videoerne med andre folk. Det er fedt, jo flere, der kommer til at se de her ting. Kan I have det rigtig godt. Hej hej.